Sådan her. Okay. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal starte. Det I ser her er en figur. Men bevæge musen. Kan de se musen der? Ja, det tror jeg godt, de kan. Det er figuren. Hvad fuck var det nu? Og så er det noget med, at det her, dem der, det er tRNA, ikke? Jo. Strenge. Ja, som kan sætte sig fast på det her mRNA. Ja, det, Strenge. ja, Jo, det kan det. ja, som er på et ribosom, ikke? Ja. Ja. Og så kommer den med nogle minus. Er det her minus? Ja, det er der har de aminosyre. Okay, så den her tRNA-streng, den kommer med nogle aminosyre, som dernede. Som kan hænge sig fast ja, på som den hænger her. sig fast i den her. Og det kan man se på, ud fra, hvad er det så den her, ikke? Ja, men altså man kan se det på, altså de her, man kan aflæse, hvad for nogen, der kommer til at være der af aminosyrerne, på grund af de her 3 bogstaver, der står der, som udgiver en lille kode, så man så kan aflæse det her, for eksempel hvordan er en A-streng, så kan man se, at AUG er i den, jo, den starter den. Ja. Og så kan man sådan se, ved hjælp af, hvad de her bogstaver, hvad for nogle er, hvad det er for nogen, og så kan man så se det, ved at læse, for eksempel, hvis du nu tager den der, Allah. ja, Allah. Skal vi se det alene? Ja. Det var mega godt, det øverste. Ja. Så altså, det er på den måde, man ligesom lige, så det er meget smart. Ja. Men og så sidder de så herinde og danner proteiner, var det ikke det? Og så når de når de så er færdige med det, når de her fætre her, de er færdige med det, så ryger de ud, og så bliver der dannet protein her. Ja, så bliver det den der streng, Ja. hvor de så hækler sig fast. Ja. Det var egentlig bare det, tror jeg. Okay. Så ses vi nok på et tidspunkt.